Goddag, og hvad så? Eller hvad? Vi sidder her med den seneste kugle fra kanonen. En brandlunken banker fra bandskiren på. Så knap en ekstra op for kassen og nyd bassen. For denne basker, så er det kapsejladsen. Shot, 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 shot. Hvad er det lidt slemt? Fuck i for fodbold i går. Nu skulle man bare blive hjemme. Stop lige en halv, er du gal? Op med olie, skal have madpakke med olie med tuli. En ramme under arm, den er varm før 12. Det er lige meget, for lige nu er den kold. Klokken er 3, og jeg er fremme ved søen. Allerede vokset værk i toilet køen. Du finder gutterne, der putter i en lækker lædersøg. Hvad med kaffe i ben i og juice i min muse. Og sodavand, så jeg bag om med sprut. Det rammer mig en brud, hvem der vinder, når dagen er slut. Men nu vil jeg bede det til at godt at sige. Det er dem, der får statskundskab til at skrive. Vi har tabt de sidste år. Nu tager vi os sammen. Nu skruer vi op. Vi smider jer så. Vi giver ikke et fuck for. Vi genstænder kapsalation. Klokken 7, den er stadig kun 4. De kommer over, vi halsår, den ene af dem siger: hold kæft, hvor er sej, man bliver for cool. Jeg siger kæft, hvor er cool, mens jeg prøver at skjule, at succes er en fjerde. Det må de have forstået, det er slet en frisk pumpet, dypoleret minister. Oh, med bogstaver skrevet, det ved jeg. Siger skrid til de damer, for nu er det tid. Tid til hvad? Jeg vinder i år, 2014 er retro, med lige til banen nu. Tid til hvad? Sejren er vores, den er kald, bortset fra fristelser, modstår vi alt. Tid til hvad? Til at tilkalde uden balance, jo ikke helt uden chance. Tid til hvad? En monopol på totalitær unipark, nu er der statskontrol. Vi har tabt de sidste år. Nu tager vi os sammen. Nu skruer vi op. Vi smider jer så. Vi giver ikke en fuck for. Vi genstænder kapsalation. Kommunikation, nu skal vi sige til nogen, at det er ikke min kone. Hvad skal PFC?